lige så sikkert hos Sovjet. De lavede en øvelse med 6 bolde, som jeg nok må erkende er noget af det smukkeste, jeg har set i rytmisk sportsgymnastik. Og de fik fortjent 10-tal for kompositionen. Udførelsen fik de kun 9-9, og det er det, der giver afgørelsen her. Men det var utrolig flot, det russerne lavede. Faktisk endnu renere, endnu flottere end bulgarernes boldøvelse. Men det skal ikke pille ved den kendskærning af Bulgarien. Nu er europamester, og så kan vi jo sætte os og nyde russerne. Allerede nu tyder det på, at vi får en øvelse at se med et helt andet bevægelsesmønster, end russerne normalt arbejder i. Ja, de dramatiske elementer i Ravels musik. Og der var en, der var viklet lidt ind i vinden. Det kunne man ikke se på skærmen.